Det jeg gerne vil vise jer, det er, hvordan man lige, når man nu har haft en samling af nogle billeder, man allerede er klar med, kan få lagt dem herud på den her mappe og få dem ud på sit drev, uden at man skal gå op igennem den her og eksportere billeder osv. Så har jeg allerede her sat det hele op til, hvordan de her JPEG-billeder skal være, hvilket format, hvor meget må de fylde, og hvordan vil jeg have dem vist, som vi plejer at gøre, når man eksporterer et billede. Hvis jeg kun står på et billede, som jeg gør lige nu, så er det kun det her billede, jeg får ind ved at højreklikke og sige add til foto. Hvis jeg markerer alle billederne her og går op på den her og siger, jeg vil gerne have dem her added, så står der nu, at der er 5 herinde. Når jeg klikker på de her 5, og jeg så her efterfølgende går ned og siger, den her, den vil jeg egentlig gerne publicere. Fordi nu er jeg færdig med den. Og I kan se hernede har jeg PNG, der er jeg ikke nogen ting i endnu. Men jeg går lige tilbage i den her, og så siger jeg, den vil jeg egentlig gerne publicere. Så går den i gang heroppe med at gøre det, som jeg vil gøre, når jeg eksporterede. Og det blev den så færdig med. Så siger jeg, jeg vil gerne lige gå ud og se den her mappe, som jeg nu engang har. Og nu ligger alle mine billeder her i JPEG-format med den indstilling, som jeg nu engang har valgt. Og som I kan se her, så har jeg en tilsvarende mappe, som de ryger over i, når de bliver til PNG-filer og sat op på samme måde. Så det jeg vil gøre her, det er at hente dem en gang til heroppe. Så jeg vil gerne lige have alle de her billeder her. Dem vil jeg så gerne lige have tilføjet den her nede. Den ændrer sig til, at den er 5. Så nu ligner den her mappe. Bortset fra, at det er PNG-filer. Så når jeg nu her klikker på publicer, og alle billeder er markeret, så går den i gang med at gøre det. Og lige om et øjeblik, så er den blevet færdig med at have gjort mine billedfiler klar. Og det er den lige snart. Så højreklikker jeg, siger jeg vil gerne lige gå ud og se herude. Har den nu også fået mine billedfiler med? Ja, det har den sørme. Hvad er det, der er smart ved det her? Det er, at jeg allerede har defineret, i for eksempel har den her op, der har jeg defineret en harddrive. Jeg har defineret, det er JPEG-foto, det har jeg skrevet herover. Jeg har fortalt den, at jeg vil have den inde i en mappe, der hedder JPEG-filer. Og jeg har hernede fortalt den, hvilken kvalitet jeg vil have, hvilken pixel per inch den skal have, osv. Så alle de her ting, vi gør, når vi eksporterer ud, det er lavet i en. Nå, jamen, hvordan sætter man så det her op? Det gør man simpelthen ved, at man går ind og klikker heroppe på krydset, og så kommer man ind i den her, hvor man siger, at jeg vil gerne lige gå op til publiceringsmappen, og herinde, der kan man så gå ned og sige add, en ny harddrive, og så kan man skrive her til Google. Så siger man lige, den vil jeg gerne lave. Så står der heroppe, at nu er det til Google Drev. Og så tænker I, jamen Google Drev, okay, det ligger jo et andet sted. Det viser jeg jer bagefter. Jeg går ind og fortæller den her, at jeg vil gerne have fat i en bestemt mappe, harddisk eller andet. Og på den her computer, der har jeg fået hentet og installeret Google Drev. Så allerede her, der kan jeg gå ind i Google Drev. Jeg kan måske allerede gå ind i mit drev. Og jeg kan allerede sige herinde, at jeg vil gerne lige lave en ny mappe. Det skal være JPEG. Nogen, som kender mig, ved jo allerede, at JPEG ikke nødvendigvis er det sted, hvor jeg vil lægge det og bruge. Men jeg siger vel den her mappe. Så nu ved den, at den henter det ud på G, mit drev,
og JPEG. Så vælger jeg hernede, hvad det er for nogle måder, den skal være på, hvor store de skal være, skal de være til fuld størrelse osv. Når jeg så har gjort det her og sagt save, så har jeg her nedenunder en harddrive, som hedder til Google. Og ude på Google-drevet, der kan jeg jo vælge, som I alle sammen ved, at man vil dele det med andre. Det kan være, at man lige vil vise det til nogen i familien, og de også har et Google-drev. Så det jeg gør, det er, at jeg går herop. Jeg har alle mine filer markeret. Jeg går ned i den her, og så siger jeg Add to Selection. Og nu står vi her med en masse dejlige filer, og dem har jeg markeret hernede. Man skal sikre sig, at alle filerne her, de bliver markeret. Man holder shift nede og klikker, og så siger man publicere. Og så går den ellers i gang med at lægge det ud på Google Drive. Så på den her måde, når man sætter det op med nogle harddiske, om det er et Google Drive, man har herude på mit drev, hvor tingene de ligger. Der er kommet en map, der hedder JPEG, og herinde der ligger JPEG-filer, og Whoopty, de ligger herude. Jamen, det var din harddisk-guide. Ja, det kan vi godt være enige om. Men hvis jeg nu går ud på mit Google-drev herude, og på mit drev, min computer, mit drev, så har jeg fået den her map herude på Google. Og Whoopty, herude ligger mine filer. Og så kan jeg ellers gå i gang med at lave deling på dem her. Lige så meget jeg har lyst til det. Det var sådan en lille smart tips og tricks ting, som gør det hurtigere for en, når man først har sat det op. Nogen kender det måske allerede i forvejen. Nogen anede ikke, at det eksisterede. Jeg håber, at I har kunne bruge det.